Okay, jeg vil gerne bevise Nej, formlen. forfra. Nu. Jeg vil gerne bevise formlen for eksponentialfunktionen, og jeg vil gerne starte med at bevise A. Og beviset for A hedder jo som sagt y2 delt med y1, hvor man tager roden x2 minus x1. For at bevise den har jeg altså tegnet. Skiftet her er en graf, man kan se, der faktisk står lige, og der er to koordinater på, der er skrevet her. Så der er y1, y2 og x1 og x2. Og for at bevise det her vil jeg gerne bevise, hvordan man ligesom kan finde afstanden herfra, altså en vilkårlig afstand. Og derfor starter jeg med for eksempel lige at bevise, hvordan man finder den her afstand, hvor jeg står y2. Og det ved jeg er lige med y1 gange med a, altså vores fremskrivningsfaktor i et eller andet. Men spørgsmålet er bare, hvad det er, om det er 1 eller 2 eller det er flere. Og så ser jeg på, hvilken afstand der er her. Og så kan jeg se, at det er afstanden x2 minus x1, vil jeg se her. Og nu skal jeg så isoleret a, så jeg kan starte med at dividere med y1 begge sider. Og det gør så, at den selvfølgelig går ud herover, og den kommer til at hedde y2 delt med y1 lige med a opløftet x2 minus x1. Og for at besvare, altså for at fjerne sådan en her, som nu er opløftet, skal man tage en rod af den. Og det viser sig lige herover, hvor det bliver y2 delt med y1. Og så med roden her x2 minus x1 er lige med a her, og så også bliver taget den her rod, da man jo skal huske altid at gøre det på begge sider af lighedstegnet. Og da så de her to går ud med hinanden, vil det faktisk svare til at være det samme, som hvis jeg lige visker det hele ud. Og så er det jo tydeligt at se, at de her to, de er fuldstændig ens. Og for at bevise B, så vil jeg igen bruge det med, at jeg har mine to punkter. Så jeg starter med for eksempel at skrive B gange A x 1, det er lige med y1 ved jeg. Og B gange A x og den her lige med 2. Og derefter her, så for at jeg skal B, så dividerer jeg med her med a x1, og herover a x2. Derfor bliver B lige med y1 divideret med a x1, eller B er lige med y2 delt med ax2. Og de her to, det ved vi, de er lige hinanden. Derfor lige B. Og derfor så kan man vælge, hvilken man kan bruge. Og det her, det er så det, man oftest vælger. Og det er så det.